Hej. Nu vil jeg godt præsentere jer for noget musik, som jeg har lavet ud fra nogle terapeutiske skalaer, som jeg har mødt i mit arbejde med sang- og musikterapi, og som man kalder for planetskalaerne. Vi ved jo i dag, at grækerne tillagde de græske skalaer visse egenskaber, og at de brugte dem terapeutisk. For eksempel så ved vi, at Platon i Staten, en bog han har skrevet, der betegner han den doriske græske skala som mandi. Den græske doriske skala, den er opkaldt efter dorerne. Den starter på tonen E, og den går nedad. Og den frygiske skala, som er opkaldt efter frygerne, den starter på tonen D og går nedad. Og den frygiske skala, mente Platon, var fredelig. Vi har jo i dag overtaget de græske skalanavne, altså alle kender i dag begreberne dorisk, frygisk, lydisk, mixolydisk. Man bruger dem rigtig meget i jazzmusik, i blues, rock, hvor man improviserer ud fra skalaerne, og man brugte dem i første omgang jo i kirketonarterne i middelalderen, hvor man jo sådan uden videre overtog de her græske skalanavne, uden at tage hensyn til, at skalaerne efter omkring år 0 begyndte at gå opad, hvor de græske skalaer og i øvrigt alle andre skalaer på jorden før år 0 gik nedad. Og det har afstedkommet en hel del forvirring, således at man jo ikke kan tale om en dorisk skala, og så tro, at det er den samme, som vi kalder for dorisk skala. Men vi vil først og fremmest interessere os for det terapeutiske. Og her kommer en dame, som hedder Annie von Lange, ind i billedet. Hun var pianist, musikvidenskabsmand. Hun levede i starten af det her, i det 20. århundrede. Og hun studerede alt, hvad Steiner havde skrevet om i forbindelse med musikalske fænomener. Og så gjorde hun det, at hun kaldte de her, som vi kan kalde for kirketonarterne. Dem kaldte hun så for planetskalaer. Henviser til, at Steiner har udtalt, at for eksempel tonen C har en vis sammenhæng med planeten Mars. Tonen D for eksempel har en vis sammenhæng med planeten Merkur og så videre. Ydermere gør hun så det, at hun spejler skalaen. Det vil sige, hvis jeg for eksempel spiller C, D, E i opadgående retning, så spejler jeg den i det, jeg siger C, B, S i nedadgående retning. Og på den måde opstår der to skalaer, som griber ind i hinanden og får en helt ny virkning. Jeg har prøvet at holde mig så tæt til de her skalaer som muligt, i det hver gang jeg spiller opadgående skala, bruger jeg den ene, den opadgående skala, og hver gang jeg spiller toner nedad, bruger jeg den nedadgående skala. Jeg spiller på min lyre, som jeg har købt i Tyskland hos en lyrebygger, der hedder Gertner. Den er håndlavet, og den er stemt ud fra tonen, at tonen A for eksempel har 432 svingninger, hvor vore dages A har 440 svingninger.
Det kan man høre, hvis man går ind i et symfoniorkester, så stemmer de deres instrumenter efter, at tonen A har 440 svingninger i sekundet. Det har en helt anden virkning, det vil sige, at det jeg spiller, den lyre, sådan som min lyre er stemt. Man kan mærke, at når tonen svinger langsommere, så slapper kroppen mere af, og man åbner sig på en anden måde for tonen. Men nu vil jeg spille for jer i de næste videoer. Tak fordi I lyttede.